I dag vil jeg demonstrere, hvordan vi nemt og skånsomt kan fjerne vores vipper med vores Pro Remover. Først så påfører vi vores Pro Remover under og over vores vipper. Så venter vi omkring 1 minut, og så kan du tage vipperne af helt uden besvær. Vipperne burde gerne glide lidt af. Hvis de ikke gør det, så kan det være, at der kommer lidt for meget bånd på under påføring. I så fald så anbefaler vi, at du skal vente ca. 30-60 sekunder yderligere, før at du prøver at tage vipperne af. Nu har vi ventet i cirka 1 minuts tid, og nu tager jeg mine vipper lige så forsigtigt af. Efter at du har fjernet buketterne, anbefaler vi, at du bruger lidt mere Pro Remover på dine naturlige vipper for at få eventuelle rester af bånd af. Igen så venter vi i cirka 1 minuts tid. Derefter kan du let fjerne rester med de medfølgende spoolies. Rester af remover og lim, det kan du fjerne med en rondel. Hvis du allerede nu skal have et nyt sæt på, så husk at rense området, så det er fri for olie, makeup og snavs. Og sådan fjerner du skånsomt dine extended lashes uden at beskadige dine egne vipper.